Velkommen til Rigskovhaven. Her udlejer God Bolig 122 lejligheder på 2 og 3 værelser. Hvis du bor her, skal du være over 55 år, og du må ikke have hjemmeboende børn. Til gengæld må man gerne have hund og kat i lejlighederne. Som senior kan du søge boligstøtte, så tjek lige det ud, fordi der kan der være en stor besparelse at finde. I Rigskovhaven er fællesskabet i højsædet. Kom med ind, så viser jeg dig en af boligerne. Nu er vi kommet ind i en treværelses lejlighed, som har egen altan, stort dejligt køkkenalrum samt 2 værelser, som man kan indrette eventuelt til et kontor eller et gæsteværelse, og så er det andet værelse oplagt som soveværelse. Der er til med et dejligt badeværelse, der kommer varme i gulvet, en stor brusenisje, væghængt toilet samt alt i hård hvidevarer. Overordnet set er der 4 forskellige typer lejligheder her i Rigskovhaven. Der er 2-værelses i 1 og 2 plan, og der er 3-værelses i 1 og 2 plan. Fælles for lejlighederne er, at de er lyse, imødekommende og velindrettede. Noget særligt ved Rigskovhaven er de mange fællesskabende faciliteter. Du kommer til at blive en del af et godt fællesskab, hvor der er adgang til et fælleshus. I fælleshuset er der til med 3 gæsteværelser, som du kan leje til overnattende gæster. Der er kredset om de udendørs arealer her i Rigskovhaven. Der kommer til at være et dejligt orangeri, hvor du kan sidde og nyde en kop kaffe med din nabo. Der kommer til at være en betonbane, hvor du kan udfordre din nabo til et slag, eller måske bare kigge på. Der kommer også til at være udendørs motionsfaciliteter. Og der kommer til at være 2 tagterrasser til fri afbenyttelse. Hele området kommer til at være med små stier og hyggelig grøn beplantning. Alt i alt dejligt sted at være. Alle de udendørs faciliteter kommer til at være i det her gårdmiljø samt det andet gårdmiljø. Nedenunder finder du overdækket parkering, og der kommer også til at være parkeringspladser i terræn. Det var alt, jeg havde at sige om Rigskovhaven. Jeg håber, det vakte din interesse. Ring til Arne, hvis du har nogle spørgsmål. Tak fordi du så med.